Hvad er det der for noget fail AP også? Altså, der hvor jeg har vi står og snakker taser på, men han er ligeglad. Hvem er det, der er ovenpå ved siden af mig? Bare sæt ham, så taser jeg ham lige når han kommer ind. Hvorfor fanden? Hallo? Bare sæt ham ind. Nogle gange, så går jeg hen og til så sådan en China-box-firma og æder noget lort. Nå her. Vi skal snart blive om fail AP. Sig det, fail AP. Nej, hold din kæft, man. Det ligner fucking lort, du gør. Du skal nok lige vand, for du kan huske, jeg kan ikke huske alle de tingene, hvad fanden det er. Så kom lige ind. Ja, hold nu bare din kæft. Jeg skulle lige gøre, hvor længe jeg kommer i fængsel, man. Og det kom lige ind til mig, Trik. Fucking underernæret homo. Hvad fanden? Men hvad? Ja, hvad fanden er det for noget politiværn, der slår i hovedet med en pistol? Ja, min case. Hvad fanden? Kineser-gang, mand. Jeg har 2 meter fail AP her. Vi har 2 mere, der laver direkte fail AP. Alle 3 her har lavet fail. Alle 3 her har lavet fail AP. Ja, hvad fanden er det for noget police er det hjemme, mand? Hvad er det for noget fail AP, I alle 3 laver? I kommer ned bare begynder at slå på os lige lavet rundt. for en politi er det hjemme. Jeg tænker, vi tager det her en anden sag, sådan nu er det hjemme, der er alle sammen. Jamen så gør det, for jeg står og trækker taser på dig. Du laver overhovedet ikke noget 4 af. Du har lige skal frygte, at jeg står og trækker taser på dig. Kan vi lige prøve? Nu holder alle kæft. Nu holder alle kæft. Og tilkalder jeg en af dem, så tager vi den her forbundet. Ja. Godt. Hej. Der er ingen, der kan snakke i munden på hinanden. Vi har en person, der ligger herovre, og så har vi ham derovre i den orange. Nå, hvad? Ja, hvad? Vi har noget fail AP her, og noget Jamen bare lige sige til, hvis du gerne vil høre sandheden. Ja, men